Den juli 14, 2017, der skete noget. Noget vil beskrive det som episk, Anne vil beskrive det som forfærdeligt. Okay. Jeg bor på øverste klippen, det er der, hvor FSA-drengene bor. Så vi skulle ud for at tage et billede. Vi blev fortalt, at vi skulle bare lade vores telefoner ligge på bordet, og hvem ellers der havde sådan flest notifikationer, når de kom tilbage, skulle gøre rent på toiletterne den sidste dag. Så skulle vi lægge vores telefoner og sådan alting, som vi havde i lommerne, som allerede var sådan lidt... jeg ved ikke lige, hvorfor vi ikke lige tænkte over det, men så skulle vi gå ud, og så skulle vi stille os sådan rigtig meget op imod en mur, for at vi skulle tage et klassebillede. Og så skulle vi sådan stå og smile og prøve at skrumpe os sammen, fordi at, vi skulle være på billedet alle sammen. Og så lige når vi så lige mindst regnede med det, så kom der lige vand over ovenfra, og så blev vi lige fuldstændig skyllet igennem. Og så når vi alle sammen allerede var syge, så blev det bare lige 3 grader værre, men det er jo helt fint. Så ja, det gik jo. Gutter, jeg tager lige et par stykker, så hvis I bare laver lidt forskellige poses. Super. Er det noget, vi skal sige, eller bare... Det var en. Kan vi ikke lige få en, hvor I lige flexer og ser stærke ud også? Hvad? Der er kun Frederik. Hvad synes du om pranken på FSA-drengene? Jeg tror, det var sjov, og det var godt lavet. Jeg tror, det var rigtig sjovt. Ja. Jeg synes, det var rigtig klogt af os, og det var rigtig sjovt, og ja, det kunne jeg godt lide. Ja, det synes jeg, det var. Jeg var jo også med til at sætte den op, og ligesom, det var mig, der filmede den. Ja. Så jo, jeg synes, den var rigtig sjov. De var rigtig smart. Jeg synes, de var meget fornøjelige. Jeg tror, de var hyggelige. Hvis FSA-drengene pranker underste klippe tilbage, vil du pranke dem igen? Ja, hvis vi har nok tid. Nej, tror jeg ikke. Dem igen? Selvfølgelig. Selvfølgelig. På en skala fra 1 til 10, hvor sikker er du på et FSA-drengene vil pranke underste klippen tilbage? 4. 4. 6. Ja. Så klippe igen. 7? Ja. 4. 5. 5. 10. 10. Ja, igen. 10. 10. Ja. Så nu er jeg jo ganglærer for FSA-drengene, så jeg vil sige 9. Mange af pigerne forventer payback, men ingen forventer det. Så var det sjovt. Nej, det var ikke sjovt. Det var kærligt. Har de fortjent det? Ja. Ja. Var det vellykket? Nej. Det tror jeg ikke.